Den er meget farlig. Jeg kan ikke lave dig pres. Jeg prøver lige at gå ind på. Gå ind her. Prøv lige at sætte den om foran linsen. Nej, nej. Tæt på, så jeg kan zoome ind på den. Det er lidt. Nej, jeg havde den næsten. Er jeg med i baggrunden? Nej. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få det. Kom nu, gør det igen. Ej, jeg giver op. Jeg gider ikke. That is dope. Prøv lige at suge min næse på. Jeg gider ikke. Fuck af. Hey. Det er på hovedet. Nå. Vi er done. Fordi nu går det galt. Det går galt. Vi går ind i hækken. Hvad laver du så? Oh my god! Hun tager billedet af sin sko. Jeg tog ikke billedet, jeg filmer. Hun filmer sin sko! Oh my god!